Så Magnus, kan du fortælle om, hvor du er henne nu? Jeg er ude på lejrtur sammen med min søde far. Og vi har det rigtig dejligt. Og vi skal ud og ud på lejreturen. Og det er rigtig dejligt derude. Og nu skal vi stå telt om, inden det bliver regnvejr. Inden skyerne dækker turen. Og det tror jeg, og det bliver ikke så godt, for jeg vil ikke blive våd i nye shorts. Og specielt ikke så på. Så det der så på, det går lige om lidt ud. Det er ikke. Og så skal vi om lidt slå lidt op og sidde og snart skal spise frokost. Og så om 6 timer skal vi spise aftensmad. Og det er der skal. Og der skal vi se og fortælle historier midt om natten. Og det bliver også rigtig sjovt. Det glæder jeg mig meget til. Rigtig meget. Det bliver garanteret også sjovt. Så skal jeg fortælle det der om Jack, der er kravlet op og møder mænd med bønne. Så skal jeg fortælle. Jeg ved ikke, hvad morgen skal fortælle. Men det ved jeg ikke. Jeg håber, det bliver en god historie. Slut for historien.